Vi skal til at snakke om negative tal. Hvis I kigger med hernede på tallinjen, kan I se, at jeg har lavet tal fra 0 til 11 og fra 0 til minus 11. Alle de tal, der ligger til højre for 0, kaldes de positive tal, eller de naturlige tal. De tal, vi skal snakke om, er de tal, der ligger til venstre for tallinjen, de negative tal, eller minustal. I dagligdagen støder vi på negative tal, når vi kigger på et termometer. Om vinteren kan temperaturen jo godt være mindre end 0. Vi støder også på negative tal, når der skyldes penge væk. For eksempel låner Magnus 10 kroner af Mads, altså Magnus har minus 10 kroner. Vi skal se på, hvilke tal, der er størst. Ligesom de naturlige tal eller positive tal, så gælder det på samme måde med de negative tal. At jo længere til højre man er på tallinjen, jo større er tallet, og jo længere til venstre man er på tallinjen, jo mindre er tallet. Jeg har skrevet nogle tal op hernede. Vi skal finde ud af, hvilke tal der er mindst, og hvilke tal der er størst. Lad os prøve at placere tallene på tallinjen. Minus 7, det har vi her. Minus 2 ligger her. 6 ligger her. 9 ligger her. Og minus 10 ligger hernede. Det gælder jo, at det tal, der ligger længst til venstre på tallinjen, er det mindste. Og det tal, der ligger længst til højre, er det største tal. Det tal, der ligger længst til venstre, er minus 10, så minus 10 må være det mindste tal. Det tal, vi har længst til højre, er 9, så 9 må altså være det største tal. Lad os lige nævne tallene i rækkefølge. Minus 10 er det mindste, så kommer minus 7, minus 2, 6, og det største tal er som sagt 9. Lad os prøve at lave nogle regnestykker med negative tal. Men inden vi gør det, så lad os lige se på det, jeg har skrevet heroppe. Der står, at minus er det samme, eller betyder, at man skal gå mod venstre, og plus er lig med at gå mod højre. Lad os prøve at kigge på stykket 2 minus 7. Vi finder 2 på tallinjen. Det har vi her. Så står der, at vi skal gå 7 pladser mod venstre. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vi ender altså på minus 5. Så 2 minus 7 er minus 5. Lad os prøve at kigge på det næste stykke. Der står 5 minus 8. Igen, vi finder 5 på tallinjen. Der har vi her. Og så skal vi gå 8 pladser mod venstre. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Og vi ender på minus 3. Vi tager lige endnu et stykke. Der står minus 3 plus 5. Vi finder først minus 3 på tallinjen. Der har vi her. Og nu skal vi altså plusse minus 3 med 5. Og plus er jo ens betydning med at gå til højre. Så lad os gå 5 pladser til højre. 1, 2, 3, 4, 5. Og vi ender på 2. Man kan også blive udsat for, at man skal minus 2 minustal. Ligesom her, hvor der står minus 3, minus 3. Men vi gør det samme igen. Vi finder minus 3 på tallinjen, og så står der jo, at vi skal gå 3 pladser mod venstre. 1, 2, 3. Så minus 3 er minus 6. Prøv selv at regne de stykker, der står skrevet her. 1 minus 5, minus 2 plus 4, og minus 4 minus 6. Inden I starter med at regne med negative tal, skal I starte med at lave jer en tallinje. Ligesom jeg har gjort hernede. Lav den i jeres gladehæfte, så I hele tiden kan bruge den og finde den frem. Og de første stykker I regner, skal I bruge denne tallinje.
Ligesom I så, jeg gjorde før, finder I først tallet på tallinjen, og så går I enten mod venstre eller højre. Minus skulle man gå mod venstre, og plus skal man gå mod højre. Og husk, at jo længere tallet er mod venstre, jo mindre er det. Altså, minus 6 er mindre end minus 1.